Ja, vi har lavet et fysikforsøg, der hedder fødselsdagslys. Det går ud på, at vi har et bærglas med 50 ml vand i, som skal opvarmes ved hjælp af et fødselsdagslys. I gruppen er vi mig, Mette, så er vi Frop og Pierre og Agnes. Ja, så vil jeg lige forklare lidt om vores formål ved hele det her forsøg. Og man kan sige, at det overordnede formål, det er jo at undersøge vores fødselsdagslys som den termiske energikilde. Vi vil altså gerne undersøge det her lys evne til ligesom at opvarme det her vand over tid. Og ud fra det, der vil vi lave nogle beregninger, der kan vise blandt andet, hvor meget energi, der bliver brugt, når vi altså forbrænder det her stearin over de her 10 minutter. Derudover så kan vi også beregne den termiske energi, der bliver tilført det her glas, eller det her vand i glasset, i form af varme. Og det vil vi altså gerne beregne, så vi kan finde ud af, hvor meget energi det egentlig er, der bliver udnyttet. For så til sidst at kunne beregne vores nyttevirkning, som jo er den virkning, altså forholdet mellem den udnyttede energi, som vi dividerer med den omsatte energi, for derfor at finde ud af, hvor nyttigt det egentlig er, kan man sige. Nu vil Ahmed så gerne lige komme ind og forklare lidt om de apparaturer, vi har brugt under forsøget. Værsgo, Ahmed. Ja, og jeg vil så gerne fortælle, hvad vi har brugt under forsøget. Vi har brugt et stopur, en vægt til at veje stearinlyset. Vi har brugt selvfølgelig stearinlys, et stativ, hvor der hænger et bærglas, og et termometer har vi også brugt. Yes. Vores fremgangsmåde var egentlig meget enkel. Vi starter med at veje fødselsdagslyset, hvorefter vi sætter ild til fødselsdagslyset, så det begynder at varme vandet op. Hver eneste minut, der måler vi, hvad temperaturen er, og ved 10 minutter, der stopper vi lyset og måler den endelige temperatur, og derefter vejer vi også, hvad lyset varede til sidst. Og det skal vi så bruge til vores videre udregninger. Problemer med forsøget kan have været for eksempel, at når lyset begynder at brænde nedad, kommer der en længere afstand mellem glasset og lyset, og det tager derfor længere tid at varme vandet op. Det kan man så undgå ved regelmæssigt at rykke glasset nedad, så det hele tiden har samme afstand til lyset. Ja. Yes. Vi har så lavet nogle beregninger også. Til en start, der beregnede vi så, hvor meget termisk energi det her stearinlys omsatte. Og det gjorde vi ved at sige, først finde ud af, hvor meget af stearinlyset, der er blevet brændt, altså hvor mange gram, der er blevet brændt. Og det gør vi ved at sige, hvor meget stearinlyset varede, da vi startede, og minuset med, hvad det vejer nu. Og så ganger vi det så med brændeværdien af stearin, som er 37.000 gram joule per gram. Og det får vi så til 37.000 gange med 1,1 gram, som er altså den mængde stearin, som vi har brændt af. Og det får vi så til 40.070 joule. Efterfølgende så beregner vi så den termiske energi, som vandet har modtaget. Og det gør vi ved hjælp af formlen E lig C gange M gange delta T. Og E, det er så den termiske energi. Og C, det står for varmefylden. Og M står for massen i kilo. Og delta T står for den sidste målte temperatur minuset med den første målte temperatur. Og det får vi så til 10.862,7 joule. Efter vi har regnet det her, så skulle vi så regne nytteværdien. Og nytteværdien, den regner vi ud ved at sige den udnyttede energi. Altså den energi, som der er blevet tilført vandet, divideret med den omsatte energi, som så er den energi, som stearinen har omsat. Og så dividerer dem, og så ganger vi dem med 100 for at få det i procent. Og det har vi så fået til 26%. Yes. Hvis vi så skal forsøge at kunne konkludere på hele vores forsøg, så må vi jo se tilbage på og kigge på nogle af de resultater, vi har opnået. Og der vil Ahmed gerne lige først komme ind og konkludere lidt på nogle af de beregninger, vi har gjort os. Ja, og vi har så indsat vores temperaturmålinger i et graf.
som så viser os, at efter de første 3-4 minutter, så ligger punkterne meget langt fra hinanden. Det vil sige, at der er en væsentlig stor forskel mellem temperaturerne, eller temperaturstigningerne. Og derefter de 5 minutter cirka, så formindskes den her temperaturforskel til at senere hen faktisk bliver lidt mindre. Og her har vi grafen, hvis den kan ses. Så den kan. Ja. Nej, det går ikke. Altså. Yes, var det det? Yep. Nej, vi mangler lige. Hvad mangler? Konkluder til sidst på nyttevirkning. Ja. Og så til allersidst, så kan vi altså konkludere, at vi fik os en nyttevirkning på 26%. Og der må vi altså konkludere, at nyttevirkningen den er altså rigtig, rigtig lav. Vi får altså ikke udnyttet den her energi nok i forhold til det, vi får omsat. Vi kunne i hvert fald godt effektivisere den her nyttevirkning endnu mere, ved blandt andet måske at afskærme lyset lidt mere, og måske følge bæreglasset ned til det niveau, hvor selve lyset også er, fordi det falder jo også, som Mette var inde på. Det bliver jo også forbrændt, den her stearin. Så vores nyttevirkning er altså kun på 26%, kan vi altså konkludere, og dermed må vi også til sidst kunne konkludere, at et fødselsdagslys ikke er en særlig holdbar termisk energikilde, hvis man gerne vil have opvarmet noget. Der er i hvert fald rigtig meget energi, der går til spilde i luften.